Det er Mette Heinhøj Mortensen og Møgeungen, en billedroman. Mette, hun er uddannet på forfatterskolen for børnelitteratur, og Møgeungen her, det er hendes debut. Den udkommer den 22. november, og Møgeungen, den er illustreret af Lars Vegas. Romanen her, den foregår dybt inde i de svenske skove, hvor at Møgeungen er blevet sendt på tur med Helge Helge. Der er nemlig noget hjemme hos Møgeungen, der ikke er så godt, og han trænger til at komme lidt væk. Hvad det er for en hemmelighed, at Møgeungen bærer rundt på, det hører vi sådan, får vi åbnet op for lidt efter lidt. Men i hvert fald så kan jeg garantere, at det er ikke nogen kedelig tur i de svenske skove, de to de kommer ud på. Så værsgo til Mette Heinhøj Mortensen. Tak. Dag 1. Ankomst. Møgeungen, det er mig. Det er mig, der er Møgeungen. Her i de svenske skove, sammen med Helge Helge. Hvad helvede er det for et lotteri? 7 fucking dage i en skide skov, mellem stammer og træer. Nitte. Okay, han er en modig mand, ham Helge Helge. Og den eneste, der rakte fingeren i vejret, da de skulle finde en, der turde tage til de svenske skove med mig. Helge Helge pakker ud. Tændstikker, fluesmækker, plaster, pulversuppe, livrem og seler. Hold kæft, han har virkelig tænkt sig at overleve. Møgeungen pakker ikke ud. Møgeungen har tingene på sig. Brandglas til kryb, dynamit til de svenske skove og dolk til det uforudsete. Lejrbål 1. Det skulle noget værre være noget, siger Helge Helge og tænder bål. For hyggens skyld. Og rister skumfiduser. For Møgeungens skyld. Ingen skal gøre noget for hyggens skyld. Eller Møgeungens. Heller ikke skumfiduser. Vi er nødt til at tale om det. Dolken ligger godt i lommen og brandglas i hånden. Møgeungen rister. Psh, kryb. Solen er perfekt. Tre på én gang. Helge Helge rækker Møgeungen tændstikkerne. Møgeungen går gerne med tændstikker. Møgeungen giver Helge Helge en myre. Du er en god, god dreng. Det er du. Helge Helge giver Møgeungen myrekryb. Slukker du lige bålet? Møgeungen slukker ikke bål. Møgeungen gør Møgeungen ting. Helge Helge hælder vand på bålet. Solnedgang. Helge Helge har slået telt op. Møgeungen sover ikke i telt. Møgeungen sover ikke. Så gør Helge Helge heller ikke. Hvis du ikke skal sove, skal jeg heller ikke. Skide efter, aber. Hvem fanden har bedt om babysitter? Altid lige røven på en. Ingen skal gå i røven på Møgeungen. Skal vi sætte os i udkigstårnet og se solen gå ned? Genial forslag. Pisse fedt med solnedgang og halleluja. Bæh. Kræftede med ikke nogen bryllupsrejse. Bøsse røv. Skumring er perfekt til Elge, visker han. Og hiver Møgeungen med op i tårnet. Ingen skal hive i Møgeungen. Møgeungen går med dolk. Ro og fred. Kun os to. Klask. Hold kæft, hvor er der mange myg. Satans vampyr. Håber kraftedeme, det bliver pisse lort og regnvejr i morgen. Du skal ikke være bange for skoven. Eller Elge Elge, siger Helge Helge. Bange? Som om. Hvem fanden er det, der er bange her? Bare rolig. Elgen er godmodig. Og hverken i brunst eller noget. Selv rolig, Helge Helge. Ekspert i elge. Møder du en elg, så gå om bag et træ. Elge Elge kan ikke rende rundt om et træ. Det er de ikke skabt til. Møgeungen er ikke skabt til skovtur med Helge Helge. Eller Elge Elge. Møgeungen har sin dolk.
Og husk at tælle takkerne på geviret, hvis du er heldig at en eltyr med kæmpe gevir. Gab, kæftfæsser, møgungen falder i søvn af det elgepis. Møgungen skal ikke sove, møgungen skal gå i natten.